Hej sammen, og velkommen til den her video. Vi er kommet i jumpyard. Og det er mega fedt. Så i dag så skal vi hoppe en masse. Altså, så der er alt muligt. Der er ikke kun hoppeting derovre. Vil du lige vise lidt rundt? Der er sådan et spil. Så skal man trykke på sådan nogle der på kig. Mio, må vi lige se et trick? Er I klar alle sammen? Ja. Der er også parkourbane. Der er også parkourbane. Ja, det gør vi ikke. Ja, der kan vi ikke gå ind, fordi der er sko. Der skal sko. Så kan man bare lige træne lidt her. Okay. Så der er masser af skrupper lige her. Nu går vi ind i nogle vilde ting. Eller ikke vilde, der er forhandlingsspil. Det er sådan en forhandlingsspil. Hvad er det her? Jeg plejer bare at gå op på toppen. Ja. Nu er det den her tur. Så ja, lad os prøve. Hvad er vi skal prøve det? Kom på ham. Jeg skal vise jer et serie, som jeg har lavet. Er I klar? Ja. Så skal jeg også prøve at vise serien bagefter. Yes, yes. På ryggen. Det som jeg også spiller med. Nu skal jeg lande på ryggen simpelthen. Han var dygtig. Flot. Og vi er så noget højere op nu. Ja. Yes. Okay, vi fik lige at vide, at vi ikke måtte hoppe så højt. Ja. Fordi vi kunne ødelægge vores ben. Så nu prøver vi en super tramp, der er. Den er så stor. Man kan hoppe sindssygt højt på den. Ja, frontflip. Bagefter så prøver jeg at hoppe mega højt på den. Bare sådan helt vildt. Og så bagefter laver jeg en tricks. Godt. Milos tur. Nu tænker jeg lige, der kommer en lille lækker montage.
se med i den her video. Subscribe og like til vores kanal, hvis I føler underholdt med det her, de her videoer. Så send et like, eller så, hvis vi får... Hvis vi får 10 likes. Eller ja, 15 likes. 15 likes, så kommer vi ind i en trampolinpark eller noget af den stil igen. Så vi ses. Hej.